Men det her med at sidde og kigge på tal og kurver og sådan noget, som det vil være, når man arbejder med data, giver det mere værdi, end det gør at gå ud og tale og snakke med brugerne om, hvad det er, de godt kan lide at læse, for eksempel? Ja, det giver faktisk mere værdi, og grunden til, at det giver mere værdi, det er, fordi når du taler med brugere, det ved man også fra både fokusgrupper og andre former for kvantitative og kvalitative undersøgelser, så vil de jo gerne give dig det svar, som de tror, du gerne vil høre. Hvor at når du sidder i real time og kigger på data med deres adfærd og deres handlinger, så kan de jo ikke skjule, hvad det er, de i virkeligheden gør. Det er det samme, folk sagde jo også altid, hvis jeg spurgte dem om, hvad er det, I læser på Huffington Post. Så sagde de, vi læser det seneste nye om Obamas politik. Men det, som vi kunne se, og som vi faktisk gjorde til et mandag på Huffington Post, det var, at vi sagde, at folk, people are coming for Kardashians, but staying for the Obamas. For i virkeligheden kom de mange gange for de lettere, de mere letbenede nyheder. Ikke? Og det ville de aldrig have fortalt dig, hvis du havde siddet over for dem i en sofa. De ville ikke turde erkende, at det var sådan, det hang sammen. Og det er jo i virkeligheden, det får mig til at tænke på det her med customer journeys, som rigtig mange arbejder med. Altså det her med at prøve at regne ud, hvad kundens rejse er. Kan man det? Altså er det en smart måde at arbejde på, det her med at prøve at lave customer journeys og se på, hvordan kunden bevæger sig? Selvfølgelig er det er smart at kigge på, når man ved, hvordan kunden kommer ind i ens butik, og også hvordan de forlader den, så er det jo klart, at den tid, de bruger, inden de kommer ind, hvor de kommer fra, hvad de gør, også når de er på dit site, din butik, din forretning, hvad du er, og hvad de gør efterfølgende, alle de ting, der efterlader de jo sig nogle ting, som du kan fortolke på, og over tid opbygge rigtig meget viden om det, der gør, at du kan blive bedre til at optimere den brugerjourney, som der er. Ikke? Det er jo derfor, at IKEA-forretninger er sat op, som de er. Det har de jo ikke gjort, fordi de gerne vil have folk skal fare vild i deres butikker. Det er fordi, de gerne vil have dem rundt om alle de forskellige produkter. Og sådan er det jo også med alle mulige andre ting. Sådan er det også med Huffington Post. De er klart, vi har en eller anden holdning til, hvad er det, når de lander på Huffington Post, hvad de skal se først, og hvor det er, så vi skal lede dem hen bagefter. Det lyder skidsmart, det her med at tilpasse virksomheden på baggrund af data. Men hvis man nu også er interesseret i at prøve at spå lidt om fremtiden, hvilket man godt kunne forestille sig, at der var mange virksomheder, der gerne ville. Hvordan gør man det? Altså det virker lidt mere reaktivt måske at arbejde med at kigge på data. Kan man også godt spå om fremtiden? Det kan man jo. Altså, det er jo netop der, hvor man kombinerer de data, man selv har, hvor man adfærdsmæssigt begynder at forstå, hvad det er, brugerne gør. Nogle gange kan den adfærd jo faktisk vise dig, at det er under optrækning, for eksempel inden at det blev rigtig stort at se online video. Der kan du begynde at se, at der var nogle mennesker, der eftersøgte online video, og så kan du stille og roligt begynde at bygge det op så og eksponere flere og flere mennesker for det. Så det er klart, at du begynder at kunne spotte nogle tendenser, fordi at der er nogle folk, som du har defineret som early movers, early adopters, som du så kan tage og eksponere resten af din population overfor. Så man kan i høj grad bruge det til at prøve at forstå, hvor ting er på vej hen. 3-6 måneder. Man kan ikke bruge det til at forstå, hvor folk er henne om 3-5 år. Det kan du ikke se noget som helst om i den form for data. Til sidst, hvis nu man sidder derude og er en virksomhed, der super gerne vil arbejde med data, hvordan kommer man i gang, og kræver det nogle helt særlige data-nerds-kompetencer? Eller jeg tror også, der var nogen, der spurgte, er der sådan en begynder-kit? Der er jo desværre ikke et begynder-kit, og det er jo nok en god idé at have nogle kompetencer, enten in-house eller få nogle mennesker ind, der kan hjælpe med at definere, hvordan skal vi opsamle de her data, så det rent faktisk er data, vi kan bruge til noget. Altså i virkeligheden er det jo ret afgørende, den måde, man opsamler data på, fordi hvis du ikke får de rigtige data ind, så bliver det også utroligt svært at bruge det til at fortolke og udlede, og lave nogle produkter, forretninger, ændrede forretningsgange, consumer journey. Så det er klart, at det er utroligt vigtigt, hvordan man griber det an fra start af. Og data er jo ikke noget, man bare kan købe sig. Det kan man godt, men man kan købe data, der er meget generelle data, som ikke fortæller dig noget om dine brugte. Så det er jo en proces, og det tager tid at sætte det rigtigt op. Og det er klart, at hvis man ikke har de kompetencer, så er det nok en god idé enten at ansætte sådan nogle kompetencer, eller hyre nogle eksterne folk, der kan hjælpe med at få det sat op på den rigtige måde. Tak skal du have, og tak for det.